Yes, god aften. Velkommen tilbage. Det er min Lidl og tankstation herovre. Jeg har ikke været ude hele weekenden, så tænk på at lige tage en hurtig tur til Lidl. Det har jeg været. Den er 10 minutter 10. Jeg har sat pomfrit over. 40 minutter en kold ovn. De fatter om 35 minutter. De er færdige lidt i 11. Købt 2 kilo pomfritter. Og 1,5 kilo der. Jeg har en ny Lidl reklame med hjem. Så jeg købte 2 af de ost her. Jeg skal bruge til mit ravioli deluxe. Med ost og pølse. Nå, det har jeg så købt på min shopkredit. Jeg har købt en billig cola og en rigtig. Så jeg købte tomat til mit diæt. Det var så ikke meget diæt i dag. Det er fint nok. Det er også min sommer, det her. Det her er min sidste tid i livet også. Måske hvis jeg siger farvel og tak til livet næste år. Så er det mit sidste sommer, den her. Og slik, som skal i den pakke igen. Jeg har tænkt mig at sende den pakke på et tidspunkt der. Men nu må jeg købe noget. Der er så 5 poser slik, jeg fik spist. Jeg må købe en mere. Men altså næste gang nede hen, må jeg lige købe en anden pose slik. Den skal tilbage til min pakke. Det er noget, jeg har købt for at give væk. Med en lille smule Lego. Jeg har taget så 5 poser slik. Jeg har taget en af æskerne Lego. Det er ikke til mig, det her. Jeg fik spist 3 pakker på 250 gram, tror jeg. Så 3-4 pakker med lakridsstænger og lakridssnapbånd og sådan. Det er ikke det hele optaget på video. Lad os smide den der gode cola ind her. Lad os tage glas nu og den herude. Så er der to billige colaer på lager her. Nå, det er så med sukker. Jeg købte forkert. Det er fordi, det går så hurtigt det hele. Nå, den anden, den er rigtig nok den der. Den der uden sukker, den anden er så bare med sukker. Køb sådan en billig tomatketchup 6,5. Så kan vi smide den ud der. Og sådan en sød senere, jeg godt kan lide, det skal jeg bruge til mine pomfritter. Det kan jeg også bruge til spejepølse og sådan. Jeg har åbnet min oliven her. Og det er de to ost, der skal bruge skive til sådan noget ravioli. Jeg skal også spise noget af det. Jeg skal ikke bare stå derinde. Køb en ekstra gurk. Lad os putte den herned, så ved jeg den der. Der er en svinekotelet, jeg har taget op til morgen. I morgen skal jeg have skrællet kilo kartofler til 2 dage. En svinekotelet og brun sovs. Det er noget snack tomats. Det er affald. Jeg har lige åbnet dørvinduer. Yes, nu skal jeg uploade alt det her. Lad os tage sagt cola. Klokken er 9:15. Lad os komme i gang med, jeg kalder bare det min sommer 2022. Yes, Lidl og pølse ved tankstationen. Sent søndag aften i vandet, kalder vi så.
Så, men jeg vil så bare se noget Netflix, gå i seng. Jeg laver lige en video, når profilen er færdig. Vi skal lige have kommet ud og til at gå og nusse rundt her nu.